Kan du gætte, hvad dag det er i dag? Ja, hvad? Kan du gætte, hvad dag det er i dag? Det er fredag. Det er det. Nå, og du er kørende, eller hvad? Yes. Ja, super. Er du klar? Jamen altså, du hygger dig jo, Jeanette. Det er jo... Nogen skal jo gøre det. Ja. Yeah. Resten af ugen er røvsyg for Jeanette. Så er der fredagen. Ja. Yeah. Nu når den stadigvæk ikke er her. Ja. Det er trist. Det er trist. Og vi lover ham lige, at vi lige beder om at sende ham en kærlig tanke. Ja. Tredje uge med en nyresten, og det har lange udsigter. Det... Man skal ikke blive syg. Hvis vi er ondt. Ja. Det er rigtig dumt. Det er rigtig dumt. Hvis man har lyst til at blive frisk igen. Så ej, send ham lige nogle glade tanker for helvede. Ja, det er sgu hårdt for knejten. Det må man sige. Så... shit is happening. Vi har fået fisk ind, jo. Jeg har gerne fisk i dag. Ja, det er jo som en god idé. Det er lidt tid siden, er det ikke sådan? Vi har ikke gjort så meget i fisk de sidste mange gange. Nej. De har været meget alt muligt andet. Også. Også. Skal vi ikke bare starte fra en ende af? Jo. Det synes jeg næsten. Jeg slår bak. Du slår bak? Pip. Vi har fået en gris. Ja. De er wee gris. Kom så, de wee. Kom så, de wee. Det er AGF-fans. Cuidados a Neos. Albino. Ja, de andre, de var også med. Ja, det kan jeg godt forstå. Det vil jeg også høre sjovt. Ja. De er fandme også fede. Stadigvæk. Okanavis, jeg koster af. Op ad dag. Pjatte med den tetra. Ja. Den har en. Den kan godt lide en. De er så fede. Ja, se. Ja. Den kan man hurtigt blive venner med. Ja, det kan man. De bliver fandme lige på enkelt store imellem. Få den der metallisk grønlige undertone farve også. Fede tæt. Nå. Men nu skal du huske at zoome godt ind på fiskene, Jeanette, for folk kan ikke se det på filmen jo. Det er rigtigt. Så man skal gå tæt på. Tæt på. Og så med super zoom app. Ja, det bruger jeg ikke. Ah. Nej. Har du også været tæt på de wee gris? Ja, jeg kan godt lige tage et ekstra close up. Og det er egentlig ikke nødvendigvis, fordi vi behøver at købe alle de her wee-gris lige i starten, for vi bruger dem lige i pt. Til at provokere den sidste cyano af det her akvarie. Ja. Det er jo også en god måde at komme lidt af med cyanoen, det er at have nogen hele tiden med fred. Så... Er de forstyrret hele tiden? Yes! Nu skal vi huske skillene. Nu skal vi huske skillene. Whoopsie. Jamen altså. Og jamen altså. Ja. Golden nok. Ja. Bare lige fordi du var fremme. Så. Det er faktisk gode til at være, den her nede. Ja. Det sker heller ikke så meget nede i dag, Kvarn. Ja. Så de bliver ikke så meget pokere. Ah, fed mand. Vokser mega langsom. Så fuld størrelse efter 20 år. Whatever. Ej, det er egentlig der mand. Man skulle godt have mindre akvarie i lang tid. Altså, den størrelse der, det vil være fint nok i en 144-250 i lang tid. Ja. Så. Ja, for der bliver jo alligevel 24, tror jeg. Ja, på 24 år eller sådan noget. Nej, det går vel okay op til de 10 centimeter og sådan noget. Det er meget, meget langt. Så, jo. Det er sgu cool. Ja. Fyld op med blødning af her. Det er jo egentlig store tetra. Det er også rigtig fedt, når den begynder at farve ud. Får den der røde lilla grundfarve og det blålige i finneren og det hele. Jeg kan godt lige ane nogen, når vi begynder at få lidt farve i forhold til, at den er lidt bleg. Ja. Han har fået for længe rygfinden. Ja. Ej, det er nogle klassikere. Det bliver dejligt stort, så den ikke bliver spist. Der skal lege alle mulige andre. Ja, præcis. Sådan der. Ja, har vi fået mere nyt her. Kommer noget her i? Jeg tror faktisk næsten tæt på vores kærlige Super Blue. Hvis man nu sådan står og kigger lidt på dem, så er det faktisk virkelig blå. Sådan hen over ryggen, når de lige rammer rigtigt. Ja, når de ikke er så stille, man kan fange dem. Ja, de står sjældent stille. Ja, det skal lidt på afstand, så kan man tænke. Lille tetran, der skal have god slags plads. De er pænt hårde indbyrdes.
Men det var fint, vi lavede en film med Simon, hvor jeg sagde, at jeg aldrig havde fået dem til at blive blå, andet jeg tog Blitz film af dem, eller billede. Men jeg synes faktisk, at de begynder at ramme. Ja. Og så er der jo Olfert. Skæver den. Ja. Ja. Det kan ikke gøre for en handicap. Nej. Nej. Nok født sådan. Ja. Lad os antage det. Ja. Og vi er jo ikke krænker ikke noget. Nej. Vi er, eller hængen fordomme, hedder det. Så. Det får lov at leve. Skæver. Ja. Vi går videre. Og så kan vi jo lige slå et slag for vores små geofagisk spids Tobias Redhead, som er håndtarm allerede. Det er det jo sådan set den dag, de bliver født. Det er jo simpelthen fodre gale hundevalg. Så de lærer hurtigt fodermesteren at kende. Mad. Det er helt mad, vildt. Mad. Og hey, der var sgu egentlig også antydning af lidt, lidt cyano-agtige alger på bunden, sådan noget der. Det går om. Det har de styret for. Ja. De er jordspiser, er det ikke det, man kalder dem? Jo. Ja, jo. Jordfræsere, så det vil sige, at de tager sanden ind, ind i munden og filtrerer det for fødeemner. Og det er derfor, de gerne vil have sand? De skal have sand. De skal have sand. Ja. Mm. Jeg tror også godt, at de kan bruge søjlen, når det er sådan godt, godt snasket til og sådan noget, men så kan man nok ikke se noget. Nej, så kan man nok ikke se fisken alligevel. Nej, så, ja, nej. Men det er også garanteret, synes det er meget fedt. Ja. Det er ikke tvivl om. Mm-hmm. Så er der en, vi ikke har haft i lang tid. Ja. Det er Oryctus crenochoides, en lille asiater. Jeg synes, de er så fine. Mm. Og så handler han for de der rigtig lange rygfinder. Jeg kan godt se den der, den har. Ja. Den svømmer op mod glasset. Den er altså fin. Sådan en 4-5 cm. Stille og roligt. Lige med en enkelt fejser ind imellem, der kommer med i sendingen. Det er den, du har i kameraet nu. Ja. Den ser også lidt anderledes. Ja. Ikke sgu alle mulige syge bare, måske en tigtum, whatever. Et eller andet. Den er markant mere aktiv end de andre, bare for. Jeg tror, han har den flyttet. Sådan er det med de her bifangster. De er sjove nogle gange og irriterende andre. Det er jo charme at fange ud i naturen. Ja. Kan der komme ad med. Så nej, de er fandme søde. De er fint. Mega lang tid siden vi har haft dem. Jeg har vel ikke set dem. Ja. Nej. Vi har også godt at have fundet frost som supplementfoder. For høj krop. Just saying. Jeg har alle fisk på et langt lag. Ja, spiser, det er ligesom også. Vi skal have spist lidt varieret en gang. Men. Ja, kød og lidt mere kød. Ja. Og så en kartoffel. Ja, lige det grønt en gang. Ja, og så lige topped op med sovs. Ja. Så er det varieret. De svømmer deres sovs. Ja. Yep. Yes. Så vi er enige. Varieret fodring. Ja. Til alle. Ja. Lad os prøve at gå nedad. Fordi jeg er en efter. Der var sgu et eller andet skammel. Whatever. Der er blevet fyldt op med Japan Blue igen, jo. Ja. Vi kalder dem Pusilia Vengae. Japan Blue Endler. Det er det ikke. Men det er bare fordi skillet var for lille. Så har altså, et meget langt navn. Ja. Fordi det er faktisk, det er jo en krydsning mellem Pusilia reticulata og Pusilia vengae. Reticulata er lidt en almindelig gubbi. Så det vil sige, at du har nogle større hænder. Men de er heldigvis fået hårførheden med ind fra antleren. Og deres idé om ikke at spise deres egen unger? Holder også stik. Ja, men man kan godt nok lige æve, det kan lige se, de svømmer rundt hernede mellem planterne. Ja, det er jo pænt mange af dem. Ja. Så nej, de har heller ikke den store tendens til at æde deres egne unger. Så rigtig fed gruppe. Mega nem at have med at gøre, netop på grund af, at der er blandt andet ind i dem, fordi de er jo 100 gange mere hårdfærd end almindelige gruppe, ja. Så, og fine. Fine gruppe. Ja, det er sgu god. Skal vi så tager vi sgu de andre vi har vi dem med? Ulla Rej? Næh, det kom for et stykke tid siden. Vi har heller ikke haft fisk længe jo, det er det vi snakker om. Nå, nej, det er rigtigt. Himmigrammers Ulla Rej, eller Ulla Rej. Det er jo faktisk en af mine mange favorit-tetraer. For jeg bryder mig ikke om fisk, der har farver, så man kan se dem på den anden side af stuen. Men de skal sætte den ind, hvor flot man så kigger tæt på dem. Og det bliver uldregn. Den har ingen farve her. Whatsoever. Men kontrasterne i dem bliver så fede. Og så får de der orange over mod de rødlige-agtige finder og guldstriben sort og det hele.
Den har også sådan et shiny plet der. Ja, sådan, den er har noget. Mega fed. Og så i får også en god størrelse, jo. Ja. Så den er jo også skalar safe for alt muligt andet. Jeg er helt pjattet med den, og det er jo den perfekte tetra i de der akvarier der, hvor man måske har et eller andet større type fisk, en skalar, whatever, der skal være shining punktet ude for stuen her. Så kommer tæt på, så ser man, at den bliver, hvor den bliver spist. Og der er også lige kommet et par enkelte fejser med deri. Fanden er det her for en? Jeg kan ikke engang huske noget. Det er den der. Bonita, tror jeg det er. To stykker til dem. Det var der. Ja. Mega flot, hvis det bliver hanner. Så får de røde haler og et orange. Hunner, så bliver de gule. Jeg tror kun, der er to med. Ja, der er også. Så her, der har været pænt med bifangst den her gang. Ja. Sidste stykke tid. Sådan det. Det er okay. De skal bare have briller derude, når de dykker. De skal have briller på. Briller på. De skal have briller på. Jamen, og så vil vi få noget mere ind til AGF-fans. Ja. Igen, kom så lige. 1144, Ancestor Snow White. De er wee. De er så ved, at de skinner, de kan nærmest ikke se. Nej. Nu hedder de jo, nu bliver de jo kaldt 1144 Snow White. Tvivler stærkt på, at de har en skid med 1144 grader. Hvad tvivler på? Meget. Men jeg ved det ikke. Men skik følge eller land følge. Så vi kalder dem sgu det samme som andre gør derude. Jeg vil vist bare tillade mig lige at smide Ancestor ind i navnet også, fordi jeg tror ikke på, at det er en 1144. Ej, 1144 er jo også en Ancestor type, det ved jeg godt. Men, men det er det, der bliver kaldt derude, og så gør jeg det også. Og så må I gerne banke mig, for jeg mener ikke, at jeg har en dart med 1144. Hvad om det har det måske alligevel? Jeg har ikke fulgt op på, hvordan de er blevet opfattet. Kommet frem til varianten. Så, lige vi. De er mod vi. De er mod vi. Og de er mega effektive til at tage alger i det her akvarie. Der er også nok af dem. Ja, men det er jo fuldstændig snasket ind. Rødderne og modden og det hele. Det er jo egentlig derfor, de kommer i. Fordi det går jo sammen med Loicaria. Simelimaen, sandmalen. Han tager ingen alger. Det er meget sjovt. Han er fed, vel? Helt vildt. Ja. Skal noget liv eller noget hygge på bunden, ikke? Og skal vi skal også have sand. Ja. Der er ikke nok sandmalt. Skal vi have den skilt med os? Nej. Ja. Nå. Bum. Bum med lums. Vi skal snart ned i højden, fordi mine arme, de kan ikke... Ja. Hus. Ja, der er jo langt deroppe. Der er jo langt deroppe. Ja, også det. Ja, der kom en helvedes masse trubegødning af dagen, det var her. Og søjle og... Jeg har aldrig oplevet, om de har læst, man har brokket sig sådan over det. Nej, de var lidt nogle svigtige. Nej, det synes jeg godt nok. De var fandme tudefjes på en fredag. Og det hele er gratis. De fandt alt løn for at få fitness. Ja. Jeg står og jubler hver gang. Ja. Gratis fitness. Vi har fået mikrogeofagus og spinosa ind igen. Den bulgarianske sommerfuld til klæde. De bliver fandme fint. De er rigtig fint i her. God størrelse, dem her. Husk nu at supplere med noget frost. Ja, der er også en, der får lidt farve derovre. Der er lidt blødere vand, men hvis man holder vandskiften og supplerer med frost og holder en god flok af den, så kan de godt klare sig. Men de har en tendens til, hvis der går for meget nitrat, så går det altså hurtigt forkert vej. Så bliver de altså tynde, og så syner de hen, så er de færdige. Eller hvis man har for hårdt vand. Her ranges det vel middel hårdt, hvor det var. Ja. Så. Ja. Yeah. Sådan en bedre flok af den. Og så fik vi også diverse former for skalare ind, som jeg ikke aner en hudens, fløjtens, fis om, hvad de hedder. Ved du det? De er meget lyse. Ja. Og har én streg. Og har én streg. Så det ved jeg ikke, jeg har ikke set dig før. Nej. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Meget fint. Ja. Pansk opdræt. Og så har jeg jo nok vidst, at de var kaldt, hvis ikke det var. Så havde jeg stået på listen. Ja. fisk. Hvad flot det er, de sgu. Altså, næsten over i næsten et blålige skær også. Ja. Så jo. De er også tamme. Ja, ja for fanden. Altså skiltet passer egentlig ikke helt, men jeg går ud fra... Nej, jeg tror, den passer. Info passer nok meget godt ellers. Jo, det er jo det eneste på hele lort, kan man sige. Jeg har fået nogle dalmatiner her. Skalare.
og Ghost næsten over på vej over mod, eller Smoke, ja. Næsten på vej over mod Sort. Det er meget mørk. Ja, det er det godt nok. Også dansk opdragt det hele. Og der tror jeg egentlig, nu er det godt nok platinskiltet, der sidder på akvarien, men det er jo, det gælder for platinerne, det er jo noget rod, at vi så har en mand bagefter. Der er mange ting, jeg ikke når. Men sådan det. Ja. Vi når nok alligevel. Det gør vi. Det er en eller anden dag. En eller anden dag. Jamen, jeg ved, hvad det er det faste indblik, er det ikke det? Jo, men det gør også. Nej, det er altså... L397-tunneren. Hvis bare de kunne se sådan ud, altid ikke blive større. Ja. Ja, for at vide, hvad man er jo galt, man kan se mig. Ej, de er jo ikke... Det er fine, og så har vi lige forældrene. Hvor store bliver de jo heller ikke, altså? 13 cm. 12-13 cm. Ja, de er voksne her. Ja. Ja. Vi har skiltet med os. Det var nok ikke pris på, men det er fordi, det er avsfisk. Fanden kom der her. Den blev egentlig bare suppleret op på Brigitte. Boras Brigitte. En af de absolut mest populære nanofisk. Bliver ikke så stor. Tæt på Rice Safe, som man nu kan blive. Og så blev de helt røde hanner. Fint. Det er meget fint, dem her. Ja, det er en fin bitte fætter. Herinde går de jo i 26-27 grader, så det er frostfoder mange gange. Kombineret med tørfoder, for de kan holde kroppen. Det er for varmt for dem, ja. Men det er lige det der med at få fundet et andet sted, hvor de kunne være. Mm. Jo, hvis det er, der kom her, var det ikke det? Jo. Udover en helst masse røde nære, men det kender folk jo. Ja, dem tror jeg, vi har set. De kommer tit. Ja, her var det. Så har vi også røde end sidst. Jamen, altså. Eller orange. Rød? Ja, rød. Blød i kaldet. Den kunne man sgu også se. Ja. Det må man sige. Det er ikke så lige væk. Nej. Kom så de røde. Nej. Nej. Men pointen var der? Nej. Ja. Og når vi nu er med maleren, ja. Så har vi også fået elmaler. Nogle fine. L75. Skråstrej, finder de også, er det ikke L124, de også er indunder, tror jeg det er. Koldtjæs, Sabijai, eller Sabaji. Pisseflot, når de, især når de farver ud, hvor de får totalt de der leopard, whatever, blætter med det orange i finderen, og sindssygt flot mal, vokser pænt stærkt, bliver omkring 25. Hold muligt. Typisk skide gode taljer, hvis man ikke får den for hårdt selv. Det så bliver de jo dogne ligesom alle andre. Ja. Det er nemmere at spise det, der bliver serveret, det er. End at sætte os ud og finde det. Ja. Ja. Så, og det går så i to akvarier. Jeg tror, vi fik en 8 stykker, så jeg bare lige været 100. Jeg kan godt fornemme, at de har lidt gulligt skær også. Ja. Ja, det er pisseflot, især når de så farver ud. Altså. Og der har vi så også fået Sonomogil Luminatus. Fed bitte regnbuefisk. Virkelig fed bitte regnbuefisk. Nu vil det her ellers se skarpt på, at de skidt lige ved lidt rundt. Ja. Der er åbenbart samling derovre, hva'? Ja. Ja. De er ikke så tamme, de gemmer sig. Ja. Mega, mega fede de her solomogiler, men husk nu at skifte noget vand, middelhårdt vand. Gerne blød selvfølgelig, men, men ikke alt for hårdt. Jeg tror, det er der, det går galt for nogen. Pisse flot. Og ser når de tager farve hele, så bliver det hele næsten over i det røde. Røde orange. Man kan godt fornemme det blå over ryggen, og det lige svømmer rigtigt. Ja. Nå, vi tager lige nogle skilte. Der er nogle skilte, ja. Og Malle. Og du. Du anker Mallen også. Ja. Der er ikke nogen, der er frosset i lyset. Ja, nej, de sidder og gemmer sig inde bag... Ja. Det er skide sjovt, at man anker Mallen nogle gange. Så lige se, der sidder en. Nu skal lige se, om i fingeren kan finde den. Der sidder også en masse inde i Morten. Der. Og over i hjørnet. Der.
idéer. Skide sjov med alle. Nænd aktiv. Vi sælger mega mange herude, hvis de er ude, når man tænder lyset, og de fryser. Så kan de stå udenfor hele lystiden. Ja, så sidder de lige oppe af glasset nogle. Ja. Så sælger vi helt vildt mange den dag, og andre dage, hvor de ikke lige var fremme, så vi tænder lyset, så sælger vi ikke så mange. Jeg synes, det er helt vildt fedt, at de kan fryse. De er meget små. Ja, og bliver ekstra. Så i faktisk er det ikke for stort, så ser vi dem sgu ikke igen. Nej, så finder vi aldrig. Nej. Og for rigtig fine, pyttesmå godt nok, L204. Panacolos Albivermis. Det er et navn, jeg ikke kunne huske hovedet, så jeg prøver at læse det. Mm. L204. Det er meget nemmere med de der L-numre. Ja, det er det. Ja, det er det, sindssygt god til alger. Man har også en tendens til at spise planter. Det skal man lige have i mente. Men har man et planteløst akvarium med masser af alger, så er det dem, man skal have. Mm. Slam, så er det over på en uge. Det er helt vildt effektivt, de er. Ikke så store her, men de er bare sindssygt flot. Helt vildt. Ja. Meget markante aftegninger. Helt vildt. Og det er jo fedt at kunne få de der sort-hvide striber, som ikke er en hyperincisus, så det vil sige, at man rent faktisk godt ser malen i løbet af dagen. Så jo. Mm-hmm. Og så har vi jo flere af dem ejer. Ja. Her har vi fået L264. Og nu gemmer de selvfølgelig. Ja, men de har ellers været gode til at være fremme. Ja. Og de er fandme flot. Jeg er helt vild med den der grå farve, sort kræk, og de der hvide spidser på finderen. De er så fint. Der er sådan en valg, jeg synes over årene er bare blevet dyrere og dyrere og dyrere, men det ved jeg ikke, om det er bare et tilfælde eller hvad det er. Der er mange fine maler efterhånden. Ja, det er sgu. Mange af dem er meget dyrere end det der, derfor ser vi dem ikke i butikken her. Ja. De to ting er nu sammen. Nå, nu skal vi jo ned af. Det vil godt lide. Bum. Hvad skal vi herned? Så har vi jo... Små torpedoer. Små torpedoer. Brachydania og Nicrofasciatus. Eller Nicrofasciata. Jeg kan aldrig huske, hvordan det er. Fasciatus, må det være. Intal. Det er jo en rigtig fin pilledan, jo. De der 3-4 cm. Og så har den både stregen og prikkeren. De er ikke lige, så store. Man kan lige fornemme prikkerne, når de lige sådan bliver fanget i det her zoom her. Men de er også, de er jo faldet i en god slantepris, siden vi havde dem sidst. Men de er jo så også noget mindre. Men de vokser jo pænt hurtigt. Så de får noget nanomix og noget tørfod og sådan noget, så får de sgu hunden noget størrelse. Og bliver pisse flot, faktisk. Ja. Så... Men så var lige tæt på dem. Ja. Og igen, som en Daniel, jamen mega aktiv, så gerne 54 eller større. Selvom de ikke bliver så store. Mm. Jeg vil ikke smide med noget meget mindre, tror jeg. Nej. De små dampbørn. Ja, de er svære fang. Ja, det vil sige. Det er jo helt vildt, hva'? Og vi er slet ikke færdige. Nej, vi skal videre. Vi skal videre fra helvede. De er fandme. Super størrelse den her gang. Tucano. Ja, fed størrelse de har den her gang, og de er jo bare... Så flotte. Åh, hvor er de bare fede. Meget markant sort. Helt vildt. Og så den der orange og lige skinnende blå der med øjnene også, eller grøn, eller hvad det er, og røde finner og røde gællelåg og det hele. Jamen, den der er der, er så fed, mand. Og det er jo fedt at få dem ind i den her størrelse, fordi vi ikke kan vise, hvordan det bliver. Ja. Fordi ellers så var det jo typisk nogle meget små, men vi har fået de sidste mange gange. Det kræver ikke det vilde store akvarie, men man kan også se, at hænderne er lige flash over for hinanden. Ja. Så godt med planter også, og så kan de rigtig hygge sig. Den er så fed. Man kan se på lang afstand, så vi går i det her lille akvarie. Ja. Det er den, man først ser, når man kommer på. Og det er også det vilde, ikke? Fordi kiloprisen, den er jo mega høj. Ja. Og alligevel så er det bare en af dem, jeg prøver, at vi har en som fast så mange. Ja. Fordi den er bare fed. Kravler ind under huden på folk. Ja. Det må man sige. Coolest. Ej, så har vi egentlig fået en gang blandet landhandel. Akulier. Diverse. Alt muligt.
noget ændler og noget ikke ændler. En god blandet landhandel, masser af forskellige farver. Jamen, der er nogen med lidt blå, det er faktisk imponerende. Det er ikke så nogen, der skulle være så populær. Ja. Og de er altså også fine, de der ændler der. Ja. Ligner meget de der kumaner, vi havde på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det er den der nok ikke, men... Ja. Og så er det, at vi skal have flyttet, Jeanette, eller hvad det var? Ja, det var meget, der lige lavede en fejl før. Det er det med at forstå hinanden, og ja. Det gik lidt stærkt. Og så to fingerpeg, og så løber jeg væk igen, og så... Ja. Ja. Nå, vi har fået superdelt af hunder ind igen. Masser af dem. Så bare lige have dem flyttet op i et større akvarie. Mm. På et tidspunkt, det bliver næste uge. Ja. Så, fordi der blev lige flyttet lidt haft nogle hunder deroppe, ja. Som... Ja. Det er tilbage. Siger ikke mere. Nej. Og rigtig mange fine dumboer endnu. Dumbohunder endnu. Ja. Der kan man fandme se i stadigvæk. Skal vi se det ette skilt her? Ja, det er fuldstændig voldtættet det skilt der. Hvad står det? 69 stykke 2 for 119? Ja, det tror jeg. Ja, jeg tror det er det. En gang det stod. Jeg må hellere få taget et billede til en plade over et skilt på et tidspunkt. Ja. Det er på et to-do-listen. Jeg blev fandme også nødt til lige at vise de her Hedora Haptus, der begynder at få noget farve nu. Sådan. Så, kan vi se dem. Se. Me like alert. Og det er sådan, jeg ved ikke, om man kan se det på filmen, men lige den vandrende streg begynder næsten at blive orange, lyserød. Det er sådan kobberfarvet faktisk. Kobberfarvet, ja. Og så de der hvide aftegninger i finnerne og... Forlænget finder. Fuck, den er fed, mand. Det er den faktisk. Den er mega fucking fed. Man skal bare lige kigge lidt på den. Ja. Det er helt vildt, mand. Altså, det kunne jeg godt finde på at lave et lille antikvarie bare med den der. Det må da sagtens. Det kræver ikke så meget plads igen, kan jeg se. Nej, det gør den ikke. Det bliver ikke så stor. Den er, halleluja. Peter Wayne. Det er sgu god. Og så kan vi jo slutte af med en shitload kampfiskehanner, kan vi ikke det? Yes, der er mange fine. Ja, der er blevet fyldt op. Så mange fine. Jeg tror, vi fik 13. Ja. Skal vi tage fra venstre og så tulle hen af? Ja, så kan vi bytte her. Fordi der har vi jo vores sort clown tail. Helt sort er han jo ikke, men det er de jo aldrig. Nej, jeg tror også, det er svært. Ja. Og så holde prisen på dem. Men beholder man nok til mavsdyr for at få noget mere sort næste gang? Ja, det tror jeg. Fandme fint. Og så er der kommet en god slags super delta ind også. Og ham der, han er bare en gider ikke. Så er det en chiller. Ja, man kan jo tro, de er døde, og så lige pludselig bringer man til, så ej, gå væk, ja. Så. Men det er sgu okay at tage en chiller herude, jeg gør det sit. Jeg tager det bare med en smøg. Det trækker jeg kortet, og så løber jeg. Vi ligger ikke på gulvet og ser døde ud. Nej, ikke altid. Nej, det. Uden for åbningstiden kan jeg godt. Ja. En fin bitte dobbelttale også. Nogle fede farveaftegninger i finderen. Og i det blå. Altså, jeg kan godt tit have en bare for lige at kigge, fordi det er så mange fine. De udviklede også farven rigtig mange af dem faktisk. Ja. Bare mens de går her jo. Altså mange af de her farver er jo ikke permanente ved dem. Så det giver bare et godt fingerpege om, hvordan og hvorledes. Crown tail mere. Ja, dragon. Og en fanden går siden af en whale tail. Jeg er ikke for at lave skilt om på endnu. Det er bare den, vi kalder almindelig splendens. En whale tail. Jeg er ved at trappe noget andet her. Ja, det men jeg kan selvfølgelig fornemme, at han har sådan længere hale. Sådan er så skilt ikke pænt passer. Så Crown Tail. Ja, vi løber. Der var din liste der, den var ikke så god knæde. Super. Så fik vi ødelagt den knæskal. Ja, hav. Skal jeg ikke bruge den? Nej, det var det. Nej. Så løber man sig med resten af dagen, så bare holde den fint lige. Ja. Skal du ikke bruge den knæskal? Nej, det var det. Det er skidesmart. Og nu kan I tælle mere. De er røde. De er røde. Begge to, ja.
Ja, der er jo ikke det lille forskellighed i dem. Nej. Og fået et ordentligt drog af en Super Delta. Ja, han er eddermed. Han er stor. Han er stue. Det må man sige. Han er gang i ham. Ja, og specielle farver. Ja. Men han er fandme en ordentlig drog. Det er vildt. Det må man sige. Jeg er ikke til at sige, hvor gammel han er godt nok. Men de så store er det, at sådan er de sgu aldrig noget for dem ellers. Nej. Nej. Jeg kiggede også lige en ekstra gang og tænkte, hvad er det for en mutant? Og så har vi en enkelt plakat dragon. Ham den fee. Er der flot lige der? Er pisse flot, den lige finder der. Vi har også filmet ham nogle gange. Ligesom om folk ser ham ikke rigtig her nede i ånden. Nej. Nej. Men han hygger sig. Det bliver hovedsagen. Og så er der to super deltager til sidst. Ja, og gennemsigtige fingre der. Sophie. Ja, er helt vildt fint. Og det skal siges, i virkeligheden, fordi på filmen er det slet ikke det samme. Nej. Det er lige en tak bedre i virkeligheden. Og var den anden, der når du gemmer sig deroppe? Ja, han er deroppe og kukkelure. Ja. Han gider ikke. 31 minutter, Jeanette, for satan. Ja, vi skal til at være færdig. For langt, og vi er jo ikke engang kæft, mand. Så tager vi lige en hurtig på det sidste. Ja. Selvom det er en skam. Ja, fordi det er også... Det er lige mere sådan... Half Moon Butterfly. Kommer der. Og så flere farver. Så tager du lige 4 sekunder, for jeg rejser mig på hovedet igen. Ja. Der er ikke nogen skam i at blive lidt svimmel. Så har vi Half Moon Gold. Ja. Han er fin. Han er fin. Helt gul over det hele. Han er fin. Han er flot. Ja. Fejstig. Yes. Og så har vi vores kover. Ja. Det er også lidt specielt. Sådan en kover nysgerrig i, yeah, i skællene. Igen, det skal også ses i virkeligheden, fordi det kommer slet ikke til sin ret her. Nej, han ser også meget lys ud på filmen i forhold til, hvad han er. Ja, ja, han bliver nok også mørkere over ryggen. Men også sidste gang, vi havde den, der var ret lys i starten. Og så i tiden gik, så blev han mørkere og mørkere. Så lige nu, om vi kan fange ham, når han står der. Yes, det kunne vi. Jamen altså, en blå, dobbelt tale. Han er flot lige der. Ja, det er han. Han står. Ja, til lige det der hvide ufinder. Så gemmer der så en Dumbo herinde. Så har vi en Dumbo derinde, og der har vi fået to typer Dumboer ind, men det er samme skilt, der er på dem. Der er plakat-Dumboen her. Og super fin. Ja, ja. Og aktiv. Også det. Og så er en plakat-Dumbo mere. Nå, nu skrev han. Og fandme det svin også. Kan I fange ham derinde? Ja, nok forvel. Gæft, vi skal dæmme også tømme det her, for Google Rest, det er sådan noget helt andet. Altså, det er sgu da... Han er derinde, man kan lige fornemme ham. Det der akvarie, det er sgu da halvdelen af Jylland for ham, man. Med alle de planter. Nå, det super! Det er det samme herinde, men den er der. Sidder der en og tager en chanchilla. Han ligger og sover lige middagslur derinde. Fordi det er jo så en af vores Super Delta dumbuer. Han er fik vi... Fandme, at vi fik den. To. Ja. Og så den sidste Super Delta. Dumbo. Han er nu også fin. Ja. Og det fede er, at de svømmer jo fint. Ja. De har de der finder og alt det der, så det virker sgu ikke til. Godt nok står den ene her på den tøjre side. Det er helt vildt. Ja. Ja, flot. Ja, må man se. Ham kan man se. Det kan man. Så? Ja, men altså. Kom vi også se, hvad rundt. Jeg skulle egentlig gerne have haft ham med plakaten der frem, men han tulle stadigvæk rundt der, men jeg tror sgu, han lige efter mig eller et eller andet. Ja. Knejdrøv. Ja, så må I komme ud og se ham, for han er fandme fint. Ja, det er det. Så har jeg altså en grund til at komme. Ja. Jamen, jeg skal lige væk fra den der skrødpunkt der. Ja. Der hele tiden laver resumat. Det var jo bare et udpluk. Ja, skal vi lige gøre sådan her? Woohoo! Og så skal jeg jo gå her tilbage. Ja, lige så. Ja, lige ned i knæet, så. Nej. Afstand, mega afstand. Ja, sådan. Jamen, pissegod weekend derude. Ja, og så håber jeg, at vi ses i Bix. Ja. Og så er vi hyggeligt. Godmorgen. Hej.